Her kommer en ny sang fra Magnus og Katrine. Jeg gik ned ad gaden og så en mand der var død. Han kunne ikke gå, for han kunne ikke se. Han var nemlig blind. Han kunne ikke snakke. Han var lige blevet nakket. Han kunne ikke se, hvad der var ved at ske. Han fik her ondt i maven. Og så gav vi ham noget mad. Og så fik han diarré. Han begyndte at skide. Og begyndte at bide. Så gav jeg ham en blæ. Og så skid han i dagen. Jeg gik ned ad gaden. Jeg så en dame. Hun var lige ved at dø. Så jeg gav hende en blæ. Hun havde ondt i maven. Ligesom den mand. Jeg så lige før. Han var så grim. Vi gav hende mad. Så blev hun glad. Hun rejste sig. Og begyndte at danse. Og så fik hun diarré. Hun begyndte at skide. Så begyndte hun at bide. Så jeg gav hende en blæ. Og så sked hun i dagen. Jeg gik videre. Og så en hund. Den begyndte at gø. Men af hvad? Af en mand. Fra Nederland. Den bed ham. Lige i nasserne. Så sagde han ukabuk. Og satte sig på huk. Og begyndte at danse rundt. Hvor det gjorde så ondt. Så fik han diarré.